Kunne du tænke dig mit merchandise? T-shirts, hoodies og plakater? Køb det før din nabo inde på covetes.dk. Hvad så det allesammen? Det er Covetes her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag så spiller vi noget mere Roblox, og vi er tilbage i Adopt Me. For der er kommet en ny update, hvilket selvfølgelig er super, super dejligt. Og drenge og piger, hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Og hvis I kunne tænke jer til mere, så håber jeg selvfølgelig også, at I smider videoen et like. Men som sagt, så er der kommet en ny update til spillet. Og det er altså faktisk noget, de er begyndt at gøre rimelig regelmæssigt, hvilket jeg synes er super, super dejligt, fordi jo mere der sker, jo mere er der at lave, og jo mere der er at lave, jo bedre, så kan jeg lave flere videoer, og det kan vi egentlig godt lide, jo. Det kan vi da. Men lad os tage et kig på det. Der er kommet, jeg ved ikke, om I kan huske det, men der plejede at være et kæmpestort legetøjshus. Jeg ved ikke, en legetøjsbutik måske, det er måske et bedre ord. Men den er blevet erstattet med denne her, som ligner nogle gaver. Og det tænker jeg, at vi skal tage et kig på i dag, hvad der er kommet af nye ting og sager. Fordi der skulle vist komme en masse nyt legetøj. Og hold nu op. Det ser kæmpestort ud. Er det her alle de nye stykker legetøj, eller hvad, som man kan få? Der kommer nogle mega fede kaniner. Jeg håber, man kan få en kanin. Fordi jeg ved ikke, om I er klar over det. Men jeg har en kanin, eller jeg har faktisk to, og de er super, super dejlige, og jeg elsker dem over alt på jorden. Men hvis man kan få en kanin i spillet som Bamse. Hvilken farve? Der er kaniner, og det synes jeg er super fedt. Jeg tænker, Bøf, han er sådan en grå en. Ja, det ligner sådan lidt. Den er mega fed. Den glæder jeg mig til. Kan vi sådan kramme den? Ja, ej, hvor dejligt. Så er det bare sådan en mega fed kanin. Jeg ved ikke, hvorfor den har en lyserød numse, men det er sikkert fint. Men den er i hvert fald mega, mega fed. Det kan godt være, at jeg skal have et par stykker af dem, sådan, så jeg både har en bøn og en bøf. Kan man navngive dem? Det kan man nok ikke. Det kunne ellers være mega fedt, så bare have en bøn og en bøf. Men det er okay. Det er i hvert fald den første mega seje stykke legetøj, som vi har købt i dag. Der er selvfølgelig en hel masse nye ting. Jeg tænker ikke nødvendigvis, at vi kommer til at købe dem alle sammen i dag. Men vi kommer i hvert fald til at tage et kig på, hvad der er. Så nu er der også kommet en fed grappling hook. Den ser faktisk, det ligner sådan en vandpistol. Det er meget cool. Jeg bruger aldrig grappling hooks, så jeg tror ikke, jeg vil købe en. Bamsen købte jeg mest, fordi jeg synes, den var sød. Og så er der nogle nye stjerneballoner. De ser sådan lidt store og oppustede ud. De er faktisk heller ikke helt dumme. De er blevet mere realistiske i hvert fald. Og så en unicycle. Den er også meget cool. Nogle nye roller skates, rulleskøjter og en ny pogo. Det er igen sådan nogle ting, jeg ikke rigtig bruger super ofte og egentlig ikke har et kæmpestort behov for. Men det ser faktisk ud til umiddelbart at være alt, der er kommet her af legetøj. Så det kan egentlig godt være, at vi skal have en af hver. Skal vi det? Det tror jeg, vi skal. Så vi køber en pogo, men hvilken farve? Rød er min yndlingsfarve. Det ved jeg ikke, om I er klar over. Okay, okay, så alting er bare blåt, og så er der lidt rødt. Ja, det er måske ikke den største fan af. Okay, roller skates, dem har vi en million af i forvejen, og vi bruger dem aldrig, fordi man kan ikke bare hoppe af dem, fordi man laver sådan, man ruller rundt med dem, og det synes jeg er lidt irriterende. Jeg kan godt lide, når man kan hoppe af ting, i stedet for, at man sådan skal, I ved, hænge fast på dem. Unicycle, jeg har egentlig ikke rigtig behov for det. Jeg har en million unicycles. Men jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men der er også sådan en kæmpe, kæmpe høj. Jeg skulle til at kalde det en radiator, men det hedder en trappe. Er det her parkour? Er det parkour? Det ved jeg ikke, men vi gør det i hvert fald til parkour, hvis det ikke er parkour. Men det ser rimelig meget ud til at være meningen. Det var ikke meningen, jeg skulle falde ned. Så skal vi op igen. Og så kan det godt være, at man måske skal bruge en ballon, så man kan svæve lidt afsted. Så der er, man kan lave nogle af de her lidt svære hop. Så ved I hvad? Drenge og piger, vi går da lige ned og køber en ballon. Jeg købte ikke en ballon, vel? Nej, jeg har kun købt en pogo og en kanin. Hvilken farve ballon? Som jeg nævnte lige før, så er rød lidt min yndlingsfarve, ikke? Så en rød ballon, det er det dog en anden rød farve end min pogo. Ja, jeg købte en pogo. En kangurusylte, som det så fint hedder på dansk. Det er bare min livret. Eller det er det ikke, men det er et fedt ord. Kangurusylte. Altså, man tager kanguru, som er i forvejen af et kongeord, og så smækker man et stylte bagpå. Sådan der. Vi er altså rigtig meget på vej væk herfra. Okay, hvad må der er heroppe? Hvad må der gemmer sig? Fordi det ligner, der er en dør. Og kan vi tage de her stjerner? Eller lande på dem? Okay, det var rigtig dumt. Nu er vi nede igen. Så skal vi op igen. Vi prøver at tage den anden vej op nu. Den her gang, så tager vi den anden, fordi det ser altså ud til at være lidt nemmere måske.
Det er i hvert fald ikke... Ej, jeg ved ikke, det er måske meget det samme egentlig. Men der er sådan en her fancy togbane-lignende ting. Nå, det er, den, det er selvfølgelig dem, vi hoppede på af skyerne. Men lad os tage den her vej, og så den her gang, så skal vi altså komme ind igennem den her dør. Det kan godt være, der ikke er noget endnu. Det ved jeg faktisk ikke. Det må vi lige tage et kig på. Det tror jeg ikke, der er. Men det er, så ikke, det er nok ikke utænkeligt, at der kommer til at ske noget heroppe i en kommende update. Det ville i hvert fald være mega fedt, hvis der gjorde. Men lige for nu, så har vi i hvert fald klaret noget parkour. Men, drenge og piger, man skulle jo tro, at det her det var det hele. Men det er det bare overhovedet ikke. Fordi der er også kommet et mega nyt... Ja, et nyt mega nuttet pet. Jeg ved faktisk ikke, om det er mega nuttet eller noget. Jeg har ikke set det. Jeg ved bare, der er kommet et pet. Men jeg tænker, det lyder bedre at sige, at det er mega nuttet. Fordi hvis jeg tænker, at det er mega nuttet, før jeg har set det, så kan det være, at det går hen og bliver mega nuttet. Men lad os smutte ind. Vi har stadig en ballon i hånden. Det behøver vi nok ikke. Men jeg ved ikke, om I kan skimpe det. Ud af øjenkrogen. Herinde er der et rødt æren. Et rødt æren. Red squirrel. Det her røde æren, det er mega nuttet. Det ligner lidt sådan den der ginger cat, man kan få. Lidt. Lad os lige prøve at finde en ginger cat. Sådan der. Der har vi en ginger cat. Okay, det kan godt være, de overhovedet ikke ligner hinanden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, at jeg er op og sidder ved siden af. Det er rigtig fint. Så kan vi rigtig sådan se, om det ligner lidt, at okay, det er måske meget lidt, de ligner hinanden. Men de ligner hinanden nok til det, at det ligner sådan en forvokset en. Men, drenge og piger, hvis der vi klikker her, så kan I se, de koster 200 Robux. Og jeg tænker, at sådan en skal vi da have. Så hvis der vi lige klikker her, upti, sådan der, så har vi nu et rødt æren. Og hvilken type pet er det? Det er en ultra rare. Ja, okay. Det er jo så også fair nok. Den er da nuttet. Jeg tænker, vi skal prøve at klæde den ud i dag. Vi skal helt sikkert prøve at klæde den ud. Fordi den kan da kun gå hen og blive mega nice. Jeg kunne godt tænke mig, hvis vi kunne lave den sådan, så det blev sådan en agent. Et agent-æren. Det kunne være fedt. Det tror jeg kunne være rigtig, rigtig fedt. Så hvis vi lige placerer den her. Yes, sætter dig der. Ja, kan jeg lige få lov at klikke på dig. Og så skal vi prøve at se, om vi kan finde noget sådan, så det er, han ligner sådan en tophemmelig agent. En fedora, det bliver ikke meget bedre. Et overskæg. Oh, det er mega fedt, det her. Det klap for øjet er måske ikke det fedeste. Briller. Nej, det passer ikke rigtigt til agenttypen. Hvad er der ellers her? Nej, der er ikke noget herinde i den her kategori. En butterfly. Altså, den kunne være cool. Okay, nu hører mig du også samtidig. Det er jo ikke super fedt. Det er ikke super agentagtigt, at du har travlt med at prutte på den måde. Jeg ved ikke rigtigt, om butterflyen er, om det er for meget, eller om et slips er bedre. Det må vi lige overveje. Hvad med den her? Ja, det er ikke så godt. Er der noget af det her, som er sådan agentagtigt? Et forstørrelsesglas. Jamen se, så er det sådan lidt mere detektiv, end det egentlig er agent. Hvorfor mister du en fod, da jeg så gav dem her på? Hvorfor mister han en fod, når jeg giver ham de her sko på? Det er mærkeligt. Han har kun én sko, eller én fod nu. Men han har ikke nogen sko på. Kammerat, du mangler en fod. Du mangler vitterligt en fod. Er du okay? Nej, jeg tror virkelig ikke, han er okay. Altså, hallo? Den mistede en fod, der gav ham sko på. Det kan ikke være rigtigt. Den tager vi af igen. Det kan vi i hvert fald ikke være bekendt over for ham, at han skal mangle en fod. Vi giver ham den her på, og så tror jeg egentlig, det er måske mere en detektiv, end det egentlig er en agent, men det kan et eller andet. Altså det... Okay, vi giver ham også lige en butterfly på, fordi så er han også sådan lidt sej. Det var han også før. Han var mega sej før, men nu er han endnu sejere. Jeg vil egentlig også gerne... Nej, det ser mærkeligt ud. Der er nok ikke mere her, hvis han for alvor... en bowlerhat i stedet for. Hvordan vil det se ud? Ej, det er mærkeligt. Vi vil have en fedora. En fedora er det bedste. Der er faktisk en detektivhat, hvis vi vil det. Hvis han skal være en detektiv. Det er måske egentlig ikke helt dumt. Detektiv? Okay. Hvad er et godt navn til en detektiv? Jeg tænker sådan lidt... Og det skal også samtidig være et æren jo. Et detektiv-æren. Hvad er et godt detektivnavn til et æren? Altså, folk tænker sikkert Egon æren, men det er jo ikke helt godt nok. Så vi kalder ham... Ej, han kan ikke hedde Ejgil. Hvorfor kan du ikke hedde Ejgil? Ejgil med den her måde? Han kan godt hedde Egil. Egil. Men kan du hedde Ejgil? Nej, du kan ikke hedde Ejgil. Hvorfor kan du ikke det? Nå, så er du Egil. Altså, det er ikke helt det, vi var på at kigge efter, men Egil-æren. Detektiven Egil-æren. Det er ikke helt dumt, jo. Det er jo meget cool. Jeg synes i hvert fald umiddelbart, at det er et ret fedt pet. Jeg synes i hvert fald, det er nuttet. Jeg ved ikke med jer, hvad synes I om det her pet, drenge og piger? I må da meget gerne lige skrive, hvad det er, I synes om
ikke nødvendigvis Egil, men ærnet, det røde ærn. Ja, det ved jeg ikke. Men ved I hvad, drenge og piger, inden vi lige slutter af for i dag, så tænker jeg, at vi prøver at gå ind på en server og se, hvad folk vil byde, hvis der er, de vil købe Egil af os. Det kunne da godt være, at der er nogen, der tænker, hold da op, det er da en mega fed detektiv, du har der. Er der nogen, der vil trade? Det kan godt være. Lad os prøve at se. Vi er kommet ind på en server, og lad os se, om der er nogen, der kunne være interesseret i at trade. Så jeg tænker bare, vi skriver trading squirrel. Så må vi se, om der er nogen, der byder på og siger haps. Det vil vi gerne. Vi vil gerne byde alt, hvad vi ejer. Det kan også være, at de ikke siger her til alt, hvad jeg ejer, men vi kan se. Vi smider nu vores lille, søde Egil-æren ind. Okay, en arktisk fox. Nej, tak. Altså, det er ikke, fordi vi sådan, som sådan mangler noget og er sådan super interesseret i at trade, men hvis der lige er en, der sådan har et eller andet super fedt, fordi den koster trods alt 200 Robux, og det er ikke, fordi det er helt uoverkommeligt at købe en til, hvis man gerne vil det, men altså, hvis det er, altså, det er ikke, fordi jeg sådan for alvor vil trade den. Det er helt sikkert. Lad os prøve at se her. Nu er vi inde på en ny server, fordi den anden var måske ikke super fantastisk. Men vi skriver her, Trading Squirrel. Jeg ved ikke engang, om jeg staver det rigtigt. Det gør jeg sikkert ikke. Men vi prøver. Vi prøver. Så se, nu har vi Egil her fremme. Så kan det godt være, at folk tænker, hold nu op, hvor er han nu, så ham vil vi gerne have. Jeg byder. Vi vil faktisk gerne have en hedgehog. Hvis vi kan. Det kan vi nok ikke for Egil, desværre. Det ville ellers være mega fedt, hvis det var vi. Prøv bare at se, hvor nu sådan er. Men den er flyer ride. Ja, det er måske ikke så sandsynligt. Men vi... Nej, det sker ikke. Det sker ikke. Jeg tror ikke rigtigt, vi skal trade Egil væk. Jeg er egentlig lidt for glad for Egil. Og jeg er også rigtig, rigtig glad for, at I har kigget med på den her video. Jeg håber virkelig, at I har kunne lide den. Og hvis der I har det, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen. Og hvad synes I om Egils navn? Smid det som en kommentar ned i kommentarfeltet. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej.